den her video får du en liggende bentræning, og det vil sige, at vi laver det hele ned på vores måtte. Den er rigtig god til, hvis du gerne vil lave noget effektiv træning, men energiniveauet ikke er til, at du skal hoppe en masse rundt. Her kommer du til at ligge lige så stille og roligt, men jeg lover dig, at det bliver effektivt. Start med at placere dig ned på din måtte og læg dig fuldstændig fladt ned på måtten med hænderne over hovedet. Og stræk dig så lige langt her. Stræk dig så langt du overhovedet kan. Pust så ud og slap af. Træk vejret ind og stræk dig langt. Og pust ud og slap af. Træk vejret ind, stræk dig langt. Pust ud og slap af. Og prøv så bare lige at ligge her. Et par vejrtrækninger. Mærk underlaget under dig. Prøv at slappe helt af i din mave. Rigtig fint. Tag så dine arme ned langs siden og placer dem ned ved siden af dine ben. Og underbøj dine fødder, så de kommer ind under knæene. Og så tager du lige så stille og ruller. Du kipper bækkenet ind under dig selv og ruller lige så stille rygvivel for rygvivel hele vejen op på toppen. Rul den modsatte vej hele vejen ned til gulvet igen. Vi gør det igen. Kip bækkenet, rul hele vejen op. Og rul hele vejen ned igen. Vi gør det en gang til i et langsomt tempo. Rul hele vejen op. Og rul så hele vejen ned igen. Nu sætter vi tempoet en lille smule op. Du kommer ikke til at rulle rygvivel for rygvivel her, men sørg for, at du alligevel sørger for at underbøje dit bækken, så det vil sige, at du ikke stritter med numsen og løfter op, men du tager simpelthen og underbøjer bækkenet og løfter. Og løfter. Og sørg lige for at spænde ballerne på toppen. 7, 6, 5, 4, 3, 2 og 1. Bliv på toppen. Hold den i 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og puls i 10, 9, 8, lidt højere. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rigtig fint. Tag så og kom op på dine tæer. Så du stadigvæk har det her spænd i dine baller, og løft så hele vejen ned, og hele vejen op til toppen igen. Hele vejen ned, hele vejen op til toppen igen. Og ned, ups, hele vejen op til toppen igen. Og ned, hvis du glider en lille smule, så prøv at få dine ben lidt længere ind under dig selv. Og op til toppen. Vi tager 8, 7, langsommere her, så vi har kontrollen. 5. Langsomt. 4. Kontrol. 3. 2. Og 1. Bliv på toppen. Og hold i 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Puls i 10. 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tag så og sæt dine hæle sammen, så du ligesom kommer ind, hvor hælene står i gulvet sammen, og dine tæer stadigvæk er ude til siden. Og klem så dine knæ sammen. Knem sammen. Ud. Klem sammen. Ud. 10, 9, 8, højre, 5, 4, 3, 2 og 1. Rul hele vejen ned og giv dig lige dig selv en krammer på din knæ her. Rigtig godt gået. Tag så rul om på din ene side her. Placer dit hoved i din håndflade. Og læg dine hofter lige med dine skuldre. Bøj så dine ben her, så dine fødder er på linje med din bagdel.
Og så skal du lige skubbe den øverste hofte ned. Og det betyder, at din talje lige kommer til at løfte sig en gang. Så det vil sige, at du ikke ligger og bare sådan slapper af på måtten. Du løfter lige dig selv og løfter taljen en gang. Rigtig godt. Så tager du lige og løfter dine hæle fra måtten. Og så åbner du og lukker som en bog. Åbner og lukker. Og lukker. Åbner og lukker. Rigtig, rigtig fint. Så for hele tiden at holde det her løft ind i taljen, så du suger navlen ind til rygsøjlen. Og så har vi 10 mere. 10. 9. Og squeeze på toppen. 8. Klem din hæle sammen. 5. 4. 3. 2. 1. Bliv heroppe. Puls i 10. 9. 8. Bittesmå puls. 5, 4, 3, 2, 1. Rigtig fint. Kom lige ned. Måske lige slå syren ned en gang. Så tager du dit øverste ben og løfter det, så du forestiller dig, at det er fuldstændig parallelt med det nederste ben. Prøv at slappe af din fod, så den bare hænger og dingler. Og løft og sænk. Løft, sænk. Løft, sænk. 10, 9, 8, 7, 6, slap af i foden, i 3, 2, og 1, lige på toppen, og puls i 10, 9, 8, 7, 6, 5, måske lige hoften frem, i 3, 2, 1. Så tager du dit øverste ben og strækker det ud, så at det ligger i forlængelse af det nederste ben, men benet er strakt ud her. Og så tager du lige så stille og løfter så højt du kan i samme vinkel. Og ned igen. Prøv at pege din fod en lille smule ned mod gulvet, så hælen peger op og foden peger ned. Her tager vi 8. Løft, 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 løft. 7. Løft, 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 løft. 6. 5 med kontrol. 4. 3. 2 og 1. I har gættet det. Vi siger lige på toppen i 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ned. Og så kommer du om på din ryg igen. Her placerer du igen din hale ind. Så tager vi lige endnu en, hvor vi ruller langsomt op på toppen. Og ruller langsomt ned igen. Men det skal ikke være så nemt, så du tager det ene ben og strækker det op mod loftet her. Og så løfter du, så det virkelig går i den ene balle. Her tager vi bare 10 løft, og det kan du sagtens. Løft i 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Og en at blive på toppen, bliv på toppen, og så flexer du foden. Og strækker foden. Flexer og strækker. I 3. Og strækker. 2. Og strækker. 1. Og strækker forsigtigt ned med benet. For at blive høj, inden du ruller lige så stille ned på bunden igen. Tag lige en indvand. Jeg vrøvler hele. Vi tager lige en vejrtrækning ind. Og puster ud. Og lander her, inden vi kører videre til den næste side. Træk vejret ind. Pust ud, og så er vi klar til modsatte ben. Løft benet højt op, og vi tager bare 10 løft. Det kan du sagtens. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3, 2 og den sidste, og bliv på toppen. 1, så siger vi flex og stræk. Flex og stræk i 3, 2 og 1. Rigtig fint, langsomt ned med benet. Kom op og få lidt højde på, inden du langsomt ruller ned igen. Og nu skal du om på modsatte side og ligge.
Du kan bare lige så stille dumpe dig ned på den modsatte side. Jeg tager lige så stille lige her og skifter side, så jeg har øjenkontakt med dig. Placer din hånd godt ind her, skub hoften tilbage, og du indtager samme stilling. Så løfter du din hæle, åbner som en bog, og lukker igen. Eller måske en lille sommerfugl, der flakker med vingerne her. Sørg for, at du lige giver et ekstra lille squeeze på toppen, så det går i din balle her. Hold det hele stabilt ved at suge navlen ind mod rygsøjlen. Sig ved 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 og 1. Bliv på toppen og puls i 10, 9, 8, 7. Det er bitte små puls. 3, 2, 1. Rigtig fint. Ned igen. Måske lige bank ballen lidt ud, inden du indtager samme stilling. Lige kontrollere, at du har styrken i dit core. Og så lader du foden slappe helt af, og så løfter du lige op og lige ned. Lige op og lige ned. 8. Måske prøv at komme lidt mere frem. 6. 5. 4. 3. 2. Og 1. Hold på toppen og puls i 10. 9. 8. 7. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rigtig godt ned med benet igen. Tag lige en slapper puls. Det ud i ballen, inden du strækker benet lige frem foran dig. Og vi er næsten færdige. Det er det sidste gas, du skal give her. Så tag og pege foden ned, hælen op, og så løfter du i 10, 9, 8, 7, sug navlen ind til rygsøjlen. I 6, 5, 4, vi er der næsten. 3, 2, og så bliver vi på toppen i 10. Små bitte puls. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, og ned. Kom så lige om på din mave og ligge en gang. Og bare lige ligge dig helt fladt ned. Mærk, hvordan du kan mærke luften i din mave, når du trækker vejret ind. Og den lige løfter dig. Og hvordan du smelter ned mod måtten, når du trækker vejret ud. Så skubber du dig med hænderne tilbage. Så du kommer tilbage med spredte ben her. Knæene langt væk fra hinanden. Sæt dig tilbage og kom ned i barnets stilling her. Det strækker så dejligt for de øvelser, vi har lavet i dag. Tag et par dybe vejrtrækninger her. Bare forestil dig, hvordan du smelter, hver gang du puster ud. Og bare giv slip. Og her kan du blive liggende lige så lang tid, som du har brug for det. Hvis du skal videre med din dag, så kan du sætte dig op. Lige tage den sidste vejrtrækning og klap dig selv på skulderen for en rigtig god og effektiv træning.